Ja, velkommen til dagens afsnit af Radio Godefrod. I dag har jeg inviteret min tvillingbror, Jesper Skibby. Vi efterhånden har haft nogle stunder sammen. Mange stunder, Brian. Vores karriere, hvornår mødes vi? Vi startede i starten af 80'erne. Jamen altså, jeg mødte dig første gang som junior, hvor du bankede mig hele tiden, fordi du ikke kunne lide mig. Det er rigtigt. Det kunne jeg fandme ikke lide mig, altså. Det var ikke kærlighed ved første blik, da vi mødtes. Det kan jeg godt huske. Det var noget anstrengt forhold. Men ja, egentlig tror jeg, du var lidt en opkobling, og du kødte jo temmelig stærk allerede som ung også. Og det, altså, nogen kunne man jo ikke lide. Nej, altså, det kunne du ikke. Forholdet nede, det lykkedes dog ikke. Nej, men ved du, hvad jeg tænkte på? Selvfølgelig har vi kendt hinanden i 100 år, men Olav Skåning, han ringer til mig den anden dag. Kan du huske Olav Skåning? Ja. Det tror jeg nok. Det kan altså, vi godt, ikke? Gammel jo, han havde. Det var Olav Skåning. Hvad var han fra DR? DR, ja, præcis. Han gravede lidt dybt i de der dopingsager i gamle dage. Det kunne vi ikke lide. Det kunne vi ikke lide. Nej. Det kunne ikke lide Olav Skåning. Sidenhen var vi så indrømme, at han havde jo måske fat i noget af det rigtige, selvom vi nægte. Nå jo, men det er også ligegyldigt. Altså. Man skal også tilgive, og det har vi så alle sammen gjort siden, og vi faktisk blev gode venner med Olav Skåning, ja. Der så har et forlag, hvad hedder det? Modtryk eller Momentum, eller Momenta, tror jeg, det hedder. Og han ringede og spurgte, om vi skulle skrive en bog, og jeg siger en bog om hvad? Og der er Jesper. En samtalebog? En samtalebog. Jamen, ikke sådan noget, det er jo sådan en pixiebog på børnehaven-agtige ting. Er det ikke det? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, en samtalebog, det er mere sådan lidt, hvad skal vi sige, måske lidt afdanket stjerner, sådan, der desperat hænger i med klæderne. Karen Tisted, hvad hedder Susanne Bjerrehus, der skal presse citronen. Okay. Så det passer sgu da godt på Oscar. Det er frisk på. Så alle de der gamle historier, det er, lad os få dem en gang til, og se om vi kan hælde lidt mere glasur ud af lavkagen. Præcis, altså, vi hænger i med neglen, så hvad fanden, men om det lykkes eller ej, men så tænker jeg på, jeg siger, vi skulle have en gæst til programmet, så tænker jeg, vi ringer der til Skibby, og så kan Olav høre programmet her, Radio Godefrod. Og hvis der har noget substans, noget vi kan bruge til noget som helst, så må Olav så vende tilbage og sige, hvad vi laver en samtalebog. Præcis. Så tank var med i dag. Altså, vi starter, du er tilbage i starten af 80'erne. Ja. Bygger vi stille og roligt op, og det er også, der er jo altid nogle kapitler i en anden bog, man helst springer over eller lukker. Så det er fint nok, men det har ikke været kedeligt. For vores forhold, altså, det er jo, det har alt andet været kedeligt. Og hvis du, det tror jeg, hvis du spørger rundt omkring i cykelverdenen om, at det er jo, det har været direkte nogle gange sygt. det startede jo i amatør, karrieren gik som den gjorde, og hedder lidt cykelrytter. Og jeg kan huske, at vi flyttede til Belgien. Du havde jo også gode tilbud det tidspunkt, USA og så videre. Du får så skrevet med Roland van de Ven, kommer der ned først. Der får jeg jo skriver jeg, Bjarne Riis, Jan Østergaard, og du kommer så et par måneder bagefter ned til Belgien. Du ringede jo til mig, kan du huske det? Ja, jeg mener, du ringede til mig. Du ringede til mig og spurgte, om jeg gad at komme ned og se holdet. Så skrev jeg bare under på en kontrakt, jeg ikke vidste, hvad fanden der stod på. Ja, det var ligesom jeg. Altså, vi fik 70.000 kroner om året, altså, nogle gange har jeg tænkt på, hvis vi gik ind til øjeblik, altså, hvad det var på for en vipserede, vi stak hånden ind i, så var vi sgu nok blevet hjemme. Men jeg kan huske, en af historierne, jeg holder allermest af, det var, da vi så flytter til Gel. Nu er vi stadigvæk tilbage, 86. Ja. Og vi bor der på torvet i Gel, og de der klokker, der ringer hver kvarter. Nå, kirkeklokkerne. 1812, overturen, også om natten, og vi skal op og køre cykeløb, vi er ved at blive sindssygt til sidst af de her kirkeklokker. Og en aften, så bliver det for meget for os, og du kommer så over, og vi bliver så enige om, altså, har du værktøj? Nu går vi ned, tager værktøj, hammer, mejsel, skruetrækker, umbrakkenøgler, helt lortet. Fedt. Og du bryder ind i kirken, og så forklår I de der klokker ned, eller saboterer de der klokkespil der, og planen var jo sådan meget god på tegnebrættet. Og vi kommer så ned til kirken der, og skal
altså kirkedøren. Jeg var nede og se det siden jo. Det var kæmpestor. Altså dengang, der havde men vi fandt fik vi den op? Nøglehuller som en kaffekop, altså man kunne næsten få. Og der står vi så der og hammer der. Jamen, vi nåede aldrig ind, så kom politiet. Ja. Oh, kæft, og det er jo det, der bliver sjovt, for da vi flytter ned til Gel, der kommer så Pauls. Han havde sådan et kæmpe, altså bad boy hipsterskæg på det tidspunkt. Og det var altså ikke, fordi han var hipster. Nej, han har været rocker moderne nu. Det har han været i dag, ikke? Men altså, der er fremmedliggende at have et på det hele. Og der har han sagt til os, at vi skulle have det der borgerpas, hvor Pauls så siger til os, at jeg kan ikke lide cykelrytter. Jeg er simpelthen ikke lide cykelrytter. Den sidste cykelrytter, han er skudt familien, og så han hænger sig. Det er rigtigt, ja. Og det brød, han så helst, at vi ville forlade byen på det tidspunkt. Så med det i baghovedet har vi brudt ind i en kirke for at sabotere den katolske land. Det var meget kristent dernede. Og okay, jeg kørte til stationen. Jeg kan huske, det var en ny politistation, de havde bygget der. Og så ender vi der i kashotten. Og jeg siger, Jesper, det er noget møg, det her. Det er faktisk noget rigtig lort. Nu blev vi smidt ud af landet, ikke? Indbrud i en katolsk kirke. Og så siger du, jeg tror ikke bare, han synes, vi er nogle friske fyre. Ja, det kan du huske det. Og det er desværre ikke så sikker på. Og vi så også der og damper lidt af ind i kashorten. Og så kommer han om morgenen der og lægger kasketten der på skrivebordet. Og kommer så ind og siger, forklar, hvad der skete. Og vi sidder der ved vi godt, at der skal vi nok fortælle, hvad der skete der. Og siger, at vi er blevet stresset over de der klokker. Så der ringede hver kvarter. Og så kigger han på os, og så siger han, ved hvad, det har jeg tænkt på at gøre de sidste 20 år. Det er rigtigt. Han var vildt, han var. Han blev venner med. Ja, han blev faktisk rigtig god venner med. Jeg kan huske en gang, at jeg kørte op i røven på en bilist på vej til lufthavnen. Og så fortsatte jeg jo bare. Du er travlt, det er godt huske det. Der var farlig ballade derude i den lille bro, ja. Ja, og så, da vi var ude at rejse, så blev jeg åbenbart eftersøgt som flugtpolis. Så kom jeg tilbage, så sagde han, hvornår skal I ud at rejse igen? Ja, det skal vi her på fredag. Nå, hvor lang tid? Ja, 3 uger. Så er de kørekort inddraget fra på fredag i 3 uger, sagde han. Men vi havde også en sportsdirektør, der var, hvad hedder han, Leo Vausers, kan du huske ham? Ja. Han var kommandant for Antwerpen. Ja, han var fantastisk jo. Han var god. Han var sådan, at Belgien sådan midt 80'erne, når man havde fartbøder, parkeringsbøder, så afløb dem til Vausers. Det var noget af en kopperet af verden, vi ramte ned i nede i Belgien der. Men kan du huske det gang med præsentationen? Nej, hvad var det? Det holdt præsentationen med Roland van de Ven. Så han satte sådan noget fartpoliti. Politi, sådan at de kunne stoppe alle journalisterne. Nej, det er rigtigt. Så gav de alle journalisterne en bøde. Og så sagde han, hvis I skriver pænt målet, så... Kæft, det er godt husket. Jeg tænkte engang, hvad det var for en verden, vi voksede over i. Når jeg tror præsentationen, jeg kan huske, at jeg havde ørering i. Jeg kom fra Amager, der fik jeg vide, den der sømand, den kan der godt pille ud her. Ja. Professionelle cykelrytter, de går ikke med ørering. Det er rigtigt. Der kunne man godt fornemme, at det var nok bedst at pille den ud. Men det var jo en helt anden verden på det tidspunkt. Det var helt sindssygt. Man slapper afsted med flere ting. Der var ikke den der politiske korrekthed, som man oplever i dag. Og det kan jo så være godt og dårligt. Jeg kunne huske Roger Schwarz, når vi kørte Tour de France. Når han kom ind og sagde, drenge, I er rimelig op og støde. Ryg et par cigaretter. Det er godt på nærhånden, kan du huske det? Så lå vi der efter en Tour de France-etappe og røg et par smøg der, og faldt lidt til ro, ikke? Og så kunne det så være, at man skulle have massage bagefter, man fik en til på massagebordet. Og den går ikke i dag. Den går altså ikke længere i dag. Det er de sure nu? Jamen, det er altså sure. Altså, folk bliver sure, hvis man køber en pakke cigaretter nogle steder, hvis der er nogen, der ryger. Det er altså, det er jo, altså, ens børn, hvis man lugter lidt af røg, altså, de tror, man er død dagen efter, altså, og det er jo nok også meget godt, at siderne, de... Ja, altså, man skal følge med tiden. De har forandret sig. Men det er også sindssygt, man. Ja, det er rigtigt. Men dengang, okay. Men lad os lige, Jesper, lige lidt dårligere ting igennem, hvad der skete dengang, altså. Kan du huske... Jeg kan huske gang, du var ved at vinde Tour de l'Avenir. Et juleskift. Og dengang, det er rigtigt, der er det jo live TV. Det er rigtigt. Der er live TV, hvor man
Hvor der var, altså, hvor du banker mekanik? Altså, banker ham, du slår ham, så han falder om kul. Jamen, jeg kunne ikke skifte mit hjul. Det tog for lang tid. Ja. Du har føretrøjen, Tutte LaVinia. Ja, og så står han der og fumler med det lort, og han bliver ved med at fumle. Jeg siger, kom nu. Og så sagde han, mumlede han et eller andet, og så kom jeg bare til. Så blev du irriteret. Og det skal man ikke gøre. Og det var så noget, der kørte reprisen i Benelux der, og der var Jesper der, han blev Jesper Skiby der, og du fik jo skabt dig et navn. Altså, du var jo berømt i hele Benelux på det tidspunkt. Som total psykopat. Nej, det var faktisk ikke sige. Du vandt etaper i Giroen, turen og Vueltaen, og kørte godt i Flandern. Du har jo det der berømte styrt i Flandern rundt. Ja, ja, det er jo... Ikke Paterstraat, hvad hedder det? Nej, det er Koppenberg. Koppenberg. Det, og så efter du har styrtet, det blev kørt over næsten over en bil. Der kører man ikke op efter de næste 15-20 år, tror jeg. Og ved du hvad, Brian? Det vil jeg så sige, det er jo det, jeg fortryder allermest, de ikke gjorde. Det er jo hjernedødt, de ikke gjorde det. Jeg kørte op af. Ja. Det var sgu da sin egen skyld. Ja, det var det nemlig, fordi jeg faldt, fordi jeg var pisse træt. Og der er stadigvæk 40 til mål. Ja, det var fuldstændig åndssvagt. Og festvarianten i dag, kan jeg sige, de unge mennesker, og der er nær i retsætten, det er jo, at du sidder alene i Flandern rundt, du er ved at holde hjem, så står en bil, der kører dig ned. I virkeligheden, så har du haft et morgenudbrud, ja, du har haft et kvarter, du er gået kold, og feltet kommer farne bagfra, du står, så falder der, så kører den over. Hvis ikke jeg har haft mere det kvarter, jeg tror, jeg har ramt 20 minutter. For, jamen, der var det der berømte Sofiemans hook, men ryge på værserne, Jesper, hvad godt i dag, der væk? Altså, selvfølgelig skal man ikke slå på folk. Det altså, som jeg ser det som sporten, ikke? Jamen, selvfølgelig er det godt, at det der med at ryge på værelserne er væk. Altså med at ryge, med at være, hvad hedder det? Man kører med hjelm, det var heller ikke moderne. Ja, det var det. Man blev nærmest gjort til grin, hvis man tog hjelm på dengang. Ja. Kan du huske det? Jo, det var ikke... Det var fandme ikke velset. Jeg kan huske, det var også et af dine, hvor til at højne din popularitet, kan jeg huske, hvor du har det der styrt i Tirreno. Godt nok tror jeg, du endte med et kranjebrud og lå bevidstløs nogle dage. Kan du huske det? Hvor, jo, man må lide for sig. Ja. Men hvor du kommer, og der de hovedet kører hen ad asfalten, ja, med massespurten. Ja. Og jeg kan huske, at jeg besøgte dig op i Eindhoven. Det var Eindhoven, ja. Jack Abbed og jeg, vi cyklede op der. Ja, det var sgu egentlig meget sødt, ja. Ja, ikke? Du har sgu også haft kranjebrud. Ja, jamen, jeg fik det første år. Hvorfor skulle du altid være først med alting? Nå, jeg er jo ældre. Jeg har ikke været ældre, så det giver sig selv. Men der var jo de der ting, man må ikke gifte sig i sæsonen. Der var mange ting. Altså, man må ikke gifte sig i sæsonen, det var en ting. Det var helt efteråret, ikke? Altså. Og man må overhovedet ikke dyrke sex. Det talte vi også med Bagsager om. Det var jo... Kan du huske det? Man var nærmest... Jeg vil sgu også sige... Altså, man var også for træt af altid, var man ikke. altså, prøv at høre på den anden side, ikke? Altså. Det, men og vi kørte jo 140 cykeløb om året. Ja, vi kørte fandme mange. Altså, i forhold til i dag, der kørte de 70-80, de restituerede, når de kommer til start. Så cykelsporten har jo i den grad flyttet sig til det bedre. Og der er ingen tvivl om, at de unge mennesker tjener mange flere penge i dag. Og jeg tror, det var Greg Glimmeren, der sagde, at en professionel cykelrytter kan ikke tjene for meget. Det er simpelthen for hårdt. Men jeg tror alligevel, det er hårdere i dag. Det er hårdere i dag? De kører stærkere. De kører stærkere, der er trafikøer, og der er større pres på dem. Det er rigtigt. Og selvom vi har begået ufattelig mange dumheder, så tror jeg faktisk, vi er det sjovere. Jamen, der er ikke, altså, så udefra, Brian, som jeg ser det, så har vi har haft det pisseskægt. Men det er også fordi, vi har jo ikke været skole. Og der var ikke nogen pressechef, der stod og holdt os i øret, når vi udtalte os. Vi er ikke nu til dags, der står et par pressefolk og holder de unge mennesker i øret der. Jamen, de står og glor på dem. Okay? Altså. Og man kan se, når folk skriver med et hold, så kommer der pressemeddelelse. Dem bliver sendt ud. Læs det lige igennem, hvad du har sagt. Jo, der var ikke nogen, der noget mindre end noget bedre hvor. Men det er jo et eller andet med, vi var ikke skole. Men altså, kommer de unge drenge, de kommer jo også fra en anden baggrund nu, ikke? Altså, vi prøver. Du var murer på Amager, mand. Jeg lå og daffede rundt i Køge Cykelring og kom fra Albertslund. Altså, det var bare en anden mentalitet, vi kom ind med. Ja, plus, kan du huske, at vi snakkede om?
Kan du huske, at vi var 20, så sagde vi til hinanden, hvis vi bliver 40, så er det kraftedeme godt gået. Ja, men det er jo det er nok virkelig mange 20-årige, der tænker sådan, man tror, man jo, jo, men alligevel. Det, så får man et par hak i lakken der, så finder man ud af, at en vis ydmyghed skal der også til hele tilværelsen alligevel, men man bliver lidt klogere hele tiden. Men altså, det er rent, og det der men det var også det, der var fedt, dengang vi kørte, synes jeg, det var jo også, at så der var rytter som Sean Kelly, der var Fignon, der var, du ved, og kommer, som du selv siger, med ørering, så stod Sean Kelly og glod på dig. Den kan du godt tage ud. Så man kørte fra et lidt andet hold, så stod man, okay, så rev man øreringen ud, ikke? Man skulle være god for at stikke lidt ud, ellers så skulle man finde et andet job, og som var det jo. Ja, præcis, mand. Det var jeg jo. Jeg kan huske første gang, kan du huske, at vi bliver 2 eller 3'erne på rakken? Om jeg kan huske det. Du var ved at slå mig ihjel, mand. Ej, vi kører stærkt. Du kører stærkt. Jeg kører stærkt uden dig, jo. Vi skulle køre 90 km. Parløb. Parløb. Jeg kørte stærkt de første 60, og så valgte du så at føre de sidste 30, og jeg vidste ikke, hvad jeg selv hed. Og jeg skulle også føre de første 30, havde jeg ikke. Ej, jeg var der fremme engang imellem. Ja. Hold kæft, hvor kørte du hurtigt, mand. Ja, så fik vi en lille bonus, så skulle vi vinde det året efter. Vi troede på, at vi skulle vinde. Vi var faktisk overbevist om, at vi skulle vinde. Jeg har tit tænkt på, kan du huske sådan Jørgen, hvad hed han? Han hed, hvad fanden han hed? Var det ikke Bergmans? Jo. Han får jo givet os et eller andet om aftenen. Ja, jeg tror også, han troede på, at vi skulle vinde. Han, det er rigtigt, ja. Jeg tror, han fik givet os lille prik i mosen, som man siger. Jeg vil nødt at vide, hvad han har sprøjtet i os. Jeg tror, det var vitaminer. Jeg tror, han sagde, det var vitaminer. Men jeg kan da huske, at vi skulle sove, havde vi begge to vildt på 140, og vi kunne ikke sove. Vi kunne ikke sove. Og næste morgen, da vi vågnede, så hovedet var hævet. Jeg har en lums mistanke om, at han havde givet os noget kortison, vi er allergiske overfor. Jeg ved ikke, man havde også givet os en kortison, der var for gammel. Jeg kan huske det, da vi så blev sidst. Og ikke bare sidst, altså sidst med kvarter efter det sidste. Så Rosie Sværs, han spørger ham, hvad har du gjort? Jamen, han har givet dem et eller andet der. Du fyrede. Så vi kører så langsomt. Det var helt sindssygt. Men, og det var faktisk hårdt, der det, kører så langsomt. Ja, men jeg sagde, man brugte, vi sidder på en lille klinge i motorens bro, så kold var vi. Det var det, man kaldte, vi var blokeret, og vi vidste det ikke, vi kunne ikke forstå det. Vi sad bare glubbet. Men han blev simpelthen fyret. Det kan jeg godt huske. Og vi undrede os meget over, da vi var unge. Vi vidste ikke rigtigt, hvad der var foregået der. Og jeg tit tænkte på, at tænk engang, hvis vi havde vundet, havde så fået en bonus. Så havde vi glemt alt om det, vi havde lavet. Lige meget. Så var der ikke sket noget. Jamen, altså, prøv at høre. Jamen, de tider dengang, der var meget negativt, men der også, synes jeg, var der meget positivt. Fordi der var nogle typer, som stak ud, som også var pissegode. Altså en som Fignon, han skulle have sin hestehale og køre med Cartier. Jo, han var så en af de mere, hvad skal vi sige? Flamboyant, han var jo flamboyant, ikke? Intellektuel, ja. Altså han var han kunne bære det, men der var jo altså de her sonjørs og så videre. Arh, sindssygt. Og politifolkene, det var tit politifolk, der også var sportsdirektører og sonjørs. Ja. Jamen, det er rigtigt. Men det hænger mange af de gamle sager, det hænger nok sammen med, at de aldrig blev optrævet. De var en del af det. De makulerede det hele. Vum, vum. Jeg kan huske, der var sådan en dyrlæge, der stod for Noppen dernede. Det er 80'erne, 90'erne. Han mente også, der var noget de gav også dyrene hormoner. Ja. Altså kønner, så de voksede der. Og jeg kan huske, at Dr. van Oppen, han begyndte at snakke lidt om det der. Så gik der i mindre end en uge, så var han faktisk skudt. Det er rigtigt. Og der forstod man nok, der sker nogle ting nogle gange, hvor det skal man ikke snakke så meget om, hvad der sker hernede. Der holder man bare kæft der. Jeg kan huske, der var en journalist, der sagde til mig, der blev professionel, nu vil jeg ikke nævne navnet, fordi at, ja, han er der stadigvæk. Han siger, husk, hvis du bliver nogensinde taget for doping, så er der 3 ting, du kan gøre. Det er nægte, nægte og nægte, ikke? Og det var sådan ligesom, hvad man voksede op med, ikke? Så. Jo, men det var jo det, man fik at vide. Tror du på, at der tog nogle år ind med at indrømme noget som helst, hvad der var sket? Men altså, men når det er sagt, så var det jo heller ikke værre. Nej, altså, men det er jo også, det bliver gjort til. Det var ikke noget organiseret eller noget som helst. Så altså, i virkeligheden var det egentlig meget, meget harmløst det hele, og det var ikke en stor mafia. Og der blev skrevet og sagt meget om det, og jeg tænkte, okay.
det var ligesom, jeg havde sådan, det ligesom prøvet at vokse op på Amager, der er nogen, der var over at have, så jeg nok også prøvede det selv, og tænkte, okay, det var fint nok, men så man glemte det bagefter, ikke? Så man så prøvede det, men det var ikke noget, der styrede sig ens det var ikke noget, der var sat i systemet. Ens hverdag. Det var ikke noget, der var sat i systemet overhovedet. Bortset fra det, der var ingen, der skrev på Twitter, der havde billedet af dig, spurten, 1992, Koblenz. Ja. Der er du åbenbart tæt på at vinde turetab. Du har, hvor mange turetab vandt du en? Ja, jeg skulle kun vundet en. Ja. Du var mange sejrevandst du som professionel. Det var mange, var det? 29 eller sådan 29? Noget. Var det ikke mere? Jeg tror ikke, det var mere. Det var ikke mere end 29. Det er der altså ikke. Jeg havde ikke mange rytter, der gør i dag, Jesper. 29. Det er ikke, hvis du havde kørt det der, mange penge, du havde tjent. Du har nok købt biler for pengene. Ja, det er noget helt andet. Du kunne godt lide biler. Er der sindssygt, der blev... Biler dernede. Jo, men altså for den... Ja, men altså... Det var også dumt. Men hvad fanden, altså prøv at høre. Brian. Man lever kun én gang. Jeg indrømmer, at jeg fyrede den af. Ja. Det har aldrig lagt skjul på. Den gode tid kommer ikke dårligt tilbage, eller så gør den, det ved jeg ikke. Men fortæl lige lidt om Koblenz. Kan du huske? Jamen jeg kan huske, det kan jeg faktisk godt huske, at vi startede i Belgien, skulle vi ind til Koblenz. Og der er udbrud. Jeg kan ikke huske, hvem fanden det er. Jeg tror, der var en eller anden belgier, der vandt. Men det er også... Så kører jeg jo ret sikker på... Det var Jan Evens, der vandt fra Lotto, fordi hans svigersøn er chefmekaniker på Quickstep. Det hele hænger jo sammen med Belgien. Det er rigtigt? Det er rigtigt, ja. Og så kører vi hen, og så tænker vi, så manglede der 1,5 kilometer, og vi begyndte at sidde og glo på hinanden. Og lige pludselig sagde det bare knæk. Så knækkede ned ved kravboksen i cykel. Hvor langt var der til mål? Det var vel 1 kilometers penge. Og så kører Jan? Så kører Jan Evens med det samme. Det er en lille lort. Okay, for var han irriterende. Jeg sad bare og troede, det skete ikke en skid. Og jeg kan jo ikke skifte cykel. Man kan ikke skifte cykel. Nej, ikke så. Man sad bare der, what the fuck, mand. Og ham der italieneren... Girotto, ja. Carrera. Ja. Han ville ikke rigtig føre, men han er ikke opdaget en skid. Ja, så sidder der også ham her, hønsefarmeren. Jamen, var han med også? Ja. Jeg synes, tror, at han var tre. Hønsefarmeren. Jeg kan ikke udtale hans navn. Ham den skaldede. Hvad fanden var det, var? Han kører Ongs eller Klaas eller sådan noget. Jeg har set billedet, der var en, der sendte... Nå, det var en eller anden Spanier, var det ikke det? Jo. Han kører Ongs eller Klaas. Ja, så kører han Klaas. Det siger mig et eller andet Klaas, ja. Og de andre sejre, det var også sådan, som amatør var du ikke den hurtigste. Men du fik jo, jeg kan huske, vinder der ikke en Vuelta-sejr på Mallorca? Masse spurgte, slår du ikke Uwe Raab? Nej. Ja, det gjorde jeg. Jo, men det var ikke på Mallorca. Det var i Sevilla. Var i Sevilla? Ja, men det var... Det... Var det medvindsspurt, eller kørte der ikke sådan en fire? Nej, skal vi ikke bare sige, at... hvad hedder det... vores kæres russiske ven... han er sportsdirektør for... Hvad fanden? Konnichef. Konnichef, selvfølgelig, ja. Han sad og førte. Der var jo begyndt at blive hurtigt lige pludselig, sådan små hurtigt, ikke? Og så begyndte han at sidde og føre for mig, og nu skulle vi spurte til ham, så. Så sagde han, for helvede, jeg kan jo ikke slå Uwe Raab sad der, hvad ved jeg? Jamen, når I var holdkammerater? Ja, på TVM. Så sagde han, nu skal du se, hvad jeg gør. Han er også bindgæld, ikke kun i chef. Så sagde han, du skal blive til at holde dig til venstre. Så kører han bare lige ud. Det var sådan en venstre sving. Så kører han fortsat kun i chef lige ud med hele feltet. Det var derfor, du fik hullet? Så fik jeg et lille hul, men så begyndte jeg at køre. Så kom Uwe Raab blæsende. Han kørte PDM? Ja, PDM. Så kom han op til mig, og jeg spurgte jo kraftigt, men så kunne jeg lige se ud af, nu kommer han. Så stak jeg lige ben ud. Bam, så ramte jeg lige på styret, så var jeg ved at stå på røven. Det var... Jeg skulle have været diske 1000 gange, ikke? Det var ikke helt relevanceret. Og så kom Kasprim, men der var ikke noget. Han løb op til dommen, der var intet der. Men han var også en karakter. Ja, hvad med... Du vinder også i Evreux. Det var også sådan opad spurt. Ja, det var opad. Det var sådan en... Ja, opad er stor klinge, ikke? Jo, præcis. Jo, det var ikke... Jo, det så var ikke sådan, det bliver toer? Var det ikke Skjandre, tror jeg? Var det? Jeg ved det faktisk ikke engang. Jeg ved det sgu også. Og hvad med Giro-etappen? Giro, det var... Der blev Girotto faktisk 2 for karriere, så vidt jeg husker. Der vandt jeg også. Der var vi kørt væk i en lille gruppe, ikke? Jeg aldrig kunne vinde en masse spurt, for fanden. Altså. Jo, det har du ikke. Tirreno? Jo, Tirreno. Post Danmark rundt. Åh, ja. Okay, på Stammer rundt. Og det var ikke masse spurter? Var det det? Ja, du havde den der topfart, når du ramte. Ja, men... 53-11.
ude på 19. Ja, der. Det var ikke massespurter, Brian. Selvfølgelig var det der massespurter. Hvis der sidder 60-70 mand, så er det da en massespurt, og positionskampen. Og... Nå jo, jo, altså man kan sige, men der må ikke sidde 200 mand. Der må ikke sidde de der rigtige sprinter for helvede. Altså, så var jeg den, der sagde, ved du hvad, det blev... Jeg tror sgu, jeg kører for dig i stedet for. De var bindegale, mand. Var du egentlig også bange? Ja, det var jeg sgu da. Det var du da også. Var det jeg var bange, mand. Bro, det er jo sindssygt. Det er tit, der undrer mig bagefter, at man kunne være så bange, og man aldrig ville indrømme det op for sig selv. Jamen, det var et hundeslagsmål, mand. Jeg tror faktisk, jeg brugte 14 år på at være bange. Kæft. Jamen, så var man bange for kontrakten, hvad der skete året efter. Ja, ja, det er rigtigt. Man levede altså i en eller anden uvished om, hvad der skete året efter, hvad hold man skulle køre for. Og sportsdirektørerne, de råbte jo og skrev, hvis vi ikke kører spurterne, og man sidder og sætter sig op de sidste 50 kilometer. Jeg flytter mig ikke, jeg skal. Du holder dig fremme, ikke? Og hvis sprinteren på holdet endelig sagde, at han ikke ville spurgte, så sagde han, gud, skal takke lov, så skal du ikke. Men altså, du var jo notorisk kendt for, du har jo aldrig nogensinde, Brian, gået af vejen for noget. Du har aldrig taget noget ikke. Bullshit, det synes jeg har været fantastisk. Nej, det passer ikke, jeg var bange. Nej, prøv at kan du huske gang med Bjarne, da han vandt turen, da du kom op med vand til ham? Nå ja, det er rigtigt med vandflasken der. Fuck, det. Du har været syg i flere dage. Du lå ude på et lokummet og sov. Ja, det er rigtigt. Det var fandme imponerende. Altså. Det var jo heller ikke det smarteste, jeg gjorde. Der skulle jeg have været udgået, kan man sige. Nej, jeg synes, det er jo der, legender er skabt. Nej, altså, du er hvad, jeg kan huske, hvad hedder lægen? Jeres læge. Nå, André? Ja, André. Han kom op på værelset til mig. Han siger, det er godt, det du gør nu. Du kører videre. Du har ikke spist og drukket nogle dage. Han siger, hvis du fortsætter nu, så ødelægger du resten af karrieren. Og der havde ligesom besluttet mig for, jeg vil hellere falde død om, end at udgå. Nu fuldfører vi. Og sandheden er, efter det Tour de France, jeg ramte aldrig niveauet. Det var ligesom slutningen på min karriere, sådan mentalt bagefter. Du ved det der, når man klikker ud i 11'erne eller 12'erne spurtene. Det var som om, det samme drev i cyklen fik jeg aldrig mere til sidste år, jeg kørte. Der manglede et eller andet der. Der tror der skete noget med kroppen under det Tour de France. Det kan også være, at det var ordentligt i hovedet, men et eller andet skete der i hvert fald. Og jeg kan huske Andreas ord, han siger, det der, når du piner kroppen så meget, der kommer en regning på et tidspunkt. Og det var dumt. Der skulle jeg udgået, og så de andre, de kunne have vundet. Kummer var jo også udgået på første etap. Så det har jeg faktisk fortrudt, da jeg ikke udgik der. Det synes jeg. Jeg har bare sådan, at for mig, der står det bare som noget legendarisk. Altså, det står bare som, jeg kan huske, da du kom kørende ud i siden af vejen på den der fucking dunk, og da Bjarne, han tog en tår, smed den væk og sagde, den var for varm. Og du har ligget på lokummet, og du har ligget ude og sovet på toilettet i fucking 3 dage. Du bare sagde, fuck dig, og jeg har aldrig hørt en skilling med ja, så meget. Ja, det er rigtigt, men det var kun dig, der opdagede det. Og Bjarne sad bare og kludede, hvad sker der? Det var genialt, mand. Hvad er den bedste sportsdirektør? For mig, eller i hele feltet? Nej, for dig. Der er ikke en sportsdirektør, der passer til alle. Det er Kasper Prim. Hvad er det? Ja. Altså, man kan jo sige Kasper Prim. Hvorfor? Jamen, fordi han er en dinosaur. Altså, han var jo... Du kender ham jo også, Brian. Altså, han var jo fuldstændig bindegal og benhård. Men et eller andet sted, så har man også... Der var sådan lidt lidt godefrot over ham, ja, ikke? Men præcis. Man kunne stole på ham, ikke? Det var ligesom godefrot. Ligesom det forhold, du havde til godefrot, for man kan sige, jamen prøv at høre, hvor du bare får at vide, sådan er det. Og når det var sådan, når han sagde noget, så var det sådan. Ja, der var ikke noget, der var ikke meget diskussion. Nej. Og det var lidt kæft, trit og retning, men præcis. Også nogle gentlemen ved siden af. Præcis. Man kunne stå, og det er meget også menneskelige. Ja, det er nemlig præcis, og også det der med, at de var jo... Og gik det godt for holdet, så kunne vi jo i bund og grund til os, som hvad fanden vi havde lyst til. Ja. Ikke? Men altså, gik det af helvede til, så gik de rundt og kastede med vaser og rendte mig i røven. Og et eller andet sted er det meget fedt. I stedet for om det der diplomatisk... Altså, man kan også blive for diplomatisk. Nu ved jeg ikke, hvordan det er i dag.
Nej. Der er meget, meget stille og roligt. Der er jo psykologer med, og så videre, hvad der også er fint. Altså, rytterne har flyttet sig, det er vi jo. Ja, ja, også, der er jo ikke nogen, der jeg kan huske, du sagde, hvor det lige er på Stong Lies, hvor Kæs havde smadret en vase ind i. Ja, Kæs en vase efter os. Det kan man ikke rigtig mere. Det synes jeg egentlig heller ikke, man skal, men det passer måske meget godt til os dengang. Har du nogle grælde eksempler? Hvad er den værste? Den værste sportsdirektør, jeg har haft? Jeg tror sgu, at Johnny Vels. Er det rigtigt? Var Johnny Vels sportsdirektør? Hvor er det henne? Det vi kørte på det der Home Jack and Jones. Ja, der blev jeg også sort i fyret fra. Det kostede mig en års løn. Ja. Det kunne jeg ikke. Der var jo hårdt ude. Ja, der kom Johnny Vels. Altså, kæft, mand. Altså, jeg kan godt lide Johnny, jeg så også fik frem med dig helvede. Som sportsdirektør på et dansk hold, det var sgu ikke godt. Det var det bare ikke. Det var, hvad med holdkammerater? Bedste holdkammerater? Dig. Du var da sød, Jesper. Det var det jo. Altså, det er den ærlige version. Jeg kan huske, de skilte os ad. Ja, det var fordi... Roland, fordi de mente, vi havde dårlig indflydelse på hinanden. Jeg kan huske, under Sion måtte vi ikke bruge sammen. Nej, men det var fordi... Der var for meget ballade. Der sov vi ikke tidligt. Og Brian, hvis vi skal... Ja. Vi kan også sige, at vi har også lavet meget lort. Men altså... Men man vil sige, at vi har lavet meget lort, men vi har også lavet mange resultater. Jeg tror, det var derfor, vi blev tilgivet. Jeg plejer at sige til rytterne altid, at jeg er den første tilgiver, for hvad man ikke tilgivet folk, så jeg har været ude for 30 år siden, år, eller 40 år siden. Jeg var træner og sportsdirektør, ja. Altid tilgivet de unge mennesker, men man skal også have en vis ild til det, og der tror jeg, jeg håber, at vi har haft et eller andet, som de har sagt. Det er vildt dyr, men vi kunne lige at køre på cykel. Den værste holdkammerat? Den værste holdkammerat? For mig eller for dig? Den værste holdkammerat? Hvem fanden er den værste holdkammerat? Det tror jeg sgu nok egentlig er... Selvom jeg meget godt kan lide ham, det skulle nok Gert Jansønis. Han var også mild. Jamen, det var det, ja, stadigvæk. Han bor stadigvæk på Mallorca og kører 200 km om dagen. Og... Er han skaldet eller sådan noget nu? Ja, ikke, ja. Dengang var han det her lange hår. Ja. Og egentlig flot cykelrytter. Det er rigtigt. Sindssygt. Eddermame mærkelig. Introvert. Mystisk. Altså, jeg har set ham nogle gange. Altså, nu er han blevet coach, men det var altså sådan nogle lidt underlige typer, der bliver coach. Ja, ja, præcis. Det. Men jeg mødte ham dernede, når vi har været nede og træne. Der kører han stadigvæk på mountainbike med slikdæk 200 km om dagen. Ikke et gram fedt på kroppen. Og solbrændt og tatoveringer fra top til tå, ikke? Og et eller andet sted, så er han jo meget sej og også lidt mystisk. Altså. Ja, men altså det, der gjorde ham som værste holdkammerat, det var, at han var aldrig nede at spise med os. Nej, jeg husker. Han sad og spiste babymad op på værelset. Ja, det er rigtigt, ja. Det mente han, det var det helt rigtigt. Og på vilddagene, der sov han hele dagen, ham og Roos, ja. Kan jeg huske. Det var det umage par, de to. Jeg tror, den dårligste, jeg har haft, det var faktisk Ambler. Uwe Ambler? Ja. Jeg har mig altid forestillet mig sådan lidt gentleman. Uwe Ambler? Ja, jeg ved ikke hvorfor. Jamen det synes jeg... Nej, det var fordi, jeg kan da ikke huske, at han havde nogle flotte ben. Jo, det måske ikke. Han havde ikke gram fedt på det benene. Han var meget, meget... Han var meget, meget trimmet. Ja, det var det. De der ben gad jeg godt at have til, men lange, flotte stænger, uden et gram fedt på, og man sad og kiggede på den. Jeg kan huske, at man fik at vide, at jeg var for fed dengang, og der fik jeg altid at vide, at man skulle tabe sig. Og der lærte man, at huden skulle være gennemsigtig på benene. Altså, man så holdt ud i huden, skulle den være gennemsigtig, ikke? Det er rigtigt. Du fik også de der trimmede ben. Det tror nok meget 3-4 år længere at brænde det der babyfedt af. Og man skulle lære at gå sulten i seng, ikke? Ja. Og få de der stænger. Og der var nogen, der havde lidt mere. De der lidt vækkerby havde også trimmede ben. Ja, det var uretfærdigt med vækkerby. Og så solbrændte, ikke? Ved siden af det. Og sindssygt. Der var også andre blegefede danskere, der skulle gå sulten i seng et år, før man begyndte at se vener på benet og tage varme bade. Og hvad ved jeg. Men Ambler, han var... Jeg kan da ikke huske, jeg kan huske, han er en af de første, der begyndte at fyfle med EPO også. Og han følte italiensk læge, og jeg kan huske noget med, han har sendt regningerne til Godefrot, på det han siger, jeg er Godefrot, ja, der fuldstændig, det vil han da ikke være der sindssyg, og der begynder man at høre om alt det der, altså det man siger, man er idiot, altså med EPO, altså, ja. Det er jo noget, man dør af, tænkte vi, ikke? Ja.
og det ender jo så med, at Godefrod fyrer ham. Det kan jeg sgu ikke til. Jo, han bliver fyret, og for det ikke skal være, altså, løgn, så ligger han sag imod holdet for uberettiget fyrelse og organiseret doping. Og han blev fyret, fordi han var den eneste, der brugte sig noget på det tidspunkt. Okay. Og der, skandalen var jo stor herhjemme, kan jeg huske. Og han fortalte i TV. Og man tænker, det var noget, han havde opfundet. Og jeg tror, han har fået... Jeg kan ikke huske den italienske læge, han havde fået. Og det kostede jo spidsen af en jetty på det tidspunkt. Men han ryger så ud og bliver, desværre taget et par gange. Og det ene ender skævt, ikke? Der var en masse dokumentarfilm om ham også hjemme. Ja. Og... jeg møder ham så for et par år siden på Mallorca. Okay. Nede på Birkønig hedder det, hvor han så står lidt alene. På Birkønig? Ja, det er også sted, man ligger bare med ude. der har jeg ikke set ham i 15 år, og tænker, der står en det dumme svin. Ja. Altså, han gjorde vores liv hårdt derhjemme. Altså, ja. Det han fik sagt, det passede ikke. Det passede simpelthen ikke. Vi har aldrig været i nærheden af det på det tidspunkt. Og det var og han kommer så over, så står han lidt og kigger sig og siger, kan vi snakke sammen? Og siger, det kan vi egentlig godt. Og vi får så en øl der, og så siger han, undskyld for det dengang. Der siger han, det må du da nok sige. Og så det var sådan, nogle anklager, du kom med. Han siger, jeg kan ikke huske, var det Ulrik Skotte fra DR og hans manager. Ja. Og der var nogen, han siger, min manager er ham, der er den danske journalist. Og hans kone bliver simpelthen for at oversætte mig, så jeg laver det her program, siger han. Jeg har mistet alt, siger han. Alt bagefter. Jeg har ingenting. Det ruinerede mig, siger han. Det er det dummeste, jeg gjorde i mit liv. Jeg ved godt, det ikke passede, at det blev klippet sammen. Ja. Han var ind på et polsk hold, hvor han i øvrigt også var blevet testet positiv en gang til. og for at gøre ondt værre, så ender han jo med at slå hovedet på mountainbiken, så han heller ikke kunne arbejde mere. Han var ude at træne, så han var, jeg vil ikke sige, at han blev hjerneskadet, men der, han har slået hovedet, og han siger, nu er jeg på bistandshjælp resten af livet, siger han. Mit liv, det er noget møg. Altså, og jeg er simpelthen så ked af, hvad der skete bagefter det, og de ting, jeg fik sagt og gjort, og beklager alle, jeg er affektioneret, ikke? Ja. Og det er jo med, at man stod og fik blanke øjne og sagde, Uwe, det er okay. Det bliver også... Ja, der bliver man også nødt til at tilgive næsten, ikke? Jo. Men det var jo en tid, hvor rytterne også blev misbrugt. Det ikke også fik sagt nogle ting, som der faktisk ikke var sket. Jamen, jeg vil så også sige med jer, der blev der eddermame også gået til den, ikke? Altså... Jo, også velfortjent. Det var ikke noget at stå og græde op af efter. Der skete jo mange ting, men det er bare for at sige, det var ikke sådan organiseret på den måde, og hvad der skete. Der var ikke rigtig nogen, der vidste. Der var nogle rygter om, Uwe Ambler havde gjort noget med en læge sådan, og det gav nogle brag, og vi blev alle beskyldt for det. Det passer altså ikke. Det gjorde det faktisk ikke. Altså, men det var dengang. Det var dengang. Men Uwe der, han er... Men det var meget sjovt. Det var ligesom med TVM. De tror, at TVM var simpelthen det mest velorganiserede dopinghold ever. Hold nu kæft, mand. Du har set holdet. Det var et hold bestående af skæve eksistenser. Ja. Gøjler. Og gøjler, og hvad ved jeg. Og primært kunne ikke organisere en skid. Nej, vel? Nej. Så altså, det er det samme. Det er den skrøne. Det er den skrøne. Og hvad der ellers foregår på andre hold, det er jo, hvad vi har hørt lidt om for siden. Præcis, men det ved man jo ikke, vel? Der blev nok malet lidt med den store pensel. Det tror jeg sgu også. Hvad med, nu talte du om din cykel, den knækkede. Hvad er den bedste cykel? Eller værste? Den værste cykel, det er en Zulu. Kæft, det var også grim. Ja, den grim, det var stak helt af for dem. Det var gul, og så var der sådan nogle mærkelige... Det var italiensk, ikke? Jo, det var italiensk. Men det var en hollandsk kvinde, som, hvad hedder det... som var gift med en italiener. Jeg ved kraftedeme ikke, hvad fanden de havde gang i. Men det kørte de på i mange år? Ja, men så kørte vi Gazelle. Nej, den værste. Det er Kirk. Det er Kirk. Kirk er Precision. Rigtigt, nej, undskyld. Precision. Den der er lavet, ja, Precision, som er lavet af saltvand, eller hvad fanden de sagde, som vi åbenbart har fået på TVM, havde fået monsterkassen for at køre på. Jeg kan huske, Dag Otto Lauritzen, han kørte på den, nordmanden, og det var jo også vinklerne, geometrien var jo fuldstændig, men der var det der med den, hvorfor satte man lavet saltvand? Ja, det var sådan noget salt, de satte man lavet salt, og det skulle være helt fantastisk. Scott Stunzerland fik også lov til at køre på den. Scott, det er rigtigt, han kørte også på den. Han ville ikke køre på den, det blablede ved. Det var blød, ikke? Det var blød. Det var frygteligt lort, det var for helvede, mand. Og...
Nej, det stod på trøjen, kan jeg huske. Jeg tror, det var der 3-4 måneder, og så forsvandt det af trøjen igen. Men jeg vil sige, en god cykel, jeg vil sige, det første år, vi kørte ved Colnago. Colnago. Fantastisk cykel. Colnago, Mexico. Ja. Med Campagnolo superrekord. Det var, ved du hvad, det var... Det var bedre end slidbremser. Det kunne saftsuse med bremsen, når man kørte ned af. Der kunne være islag, der bremsede man. Ja. Prøv at, det var da en fed cykel. Og en skide flot cykel, mand. Klemange kriteriumdæk og så videre. Jamen, det er jo den bedste cykel, synes jeg. Det er Colnago. Hvor meget kører du i dag? Kører du? Ej, det er 20 minutter engang. Det gør det. Vi var ude, jeg kan huske, var det sidste år? Du skal overhovedet, det skal du ikke huske, den der. Det kan du huske. Der tænker jeg på, du havde sagt, du kørte lidt nogle gange, da vi ude med Danske Bank. Hvad hedder det? Blue Water? Blue Arrow. Blue Arrow. Ja. Nej, det er andet transport, det er rigtigt. Men når vi mødes op, og du kommer så derop. Og der står alle de her, det var jo bankdirektører og noble herrer, der stod der. Og havde de en cykel med til dig? Jeg havde min egen cykel med. Jamen, så har du glemt din cykelsko. Jeg kan huske, at du var den eneste, der ikke havde hjelm med, som om du var fuldstændig i chok. Jeg kom med hjelm. Og der står de her 30-40 bankfolk. Og du stod og grinede, ligesom... Du nævnte det før, man kørte ikke med hjelm, og du står og kigger på dem her, og direktøren står der, og fanden har du hjelm på? Jesper, har du ikke en hjelm? Tag nu bare på. Nej. Så lånede du nogle sko, men klamperne passede ikke. Jamen, så kørte jeg i gummisko. Kørte du i gummisko? Ja, og så faldt sadlen ned. Så faldt sadlen ned. Så vi op, og vi får kørt 50-60 kilometer med de her bankfolk, der du ved, altså, erhvervsfolk skal også være sådan sportivt nu til dag. Ja, præcis. De havde jo trænet, og jeg sad og kiggede, din sadel var i bund. Du kørte i gummisko, og der havde ikke hjelm på. Og det er da ikonerne fra gamle dage, tænker jeg, Jesper, for helvede, altså du. Jamen, det er en af de dage, hvor det bare er en stor misforståelse, Brian. Du ved, de dage forekommer. Men når det er sagt, at du har overhovedet og fortsat og køre i gummisko og sadlen i bund, du har lange ben, ikke? Og så uden hjelm, der skal man sgu heller ikke have hjelm på. Du, hvis der sker noget, du kunne sætte fødderne i jorden, jo. Ja, det. Jeg kan jo løbe. Hvis du fik chancen, vi skruer tiden 30-40 år tilbage. Ja. 35 år. Hvad vil du så lave om? Jamen, Brian, ærligt, jeg vil jo ikke lave noget om. Det er der altid noget, man vil lave om. Der, altså, et eller andet, så skal man blive klogere med et eller andet. Der er noget, man vil gøre lidt bedre. Jamen, jeg kunne sige til min træning, men det er jo igen... Det er sjovt, det har jeg også tænkt på. Jeg tror, jeg vil træne lidt mindre. Ja, og der kan jeg jo... Rent faktisk, så er det jo din skyld. Altså, vi træner jo sammen hver dag. Jeg tror simpelthen, vi træner for meget nogle gange, og kørt for langt, og for hurtigt. Jamen, prøv at høre, kan du huske nogle gange, hvor det snede, hvor du har besluttet for, at nu skal jeg kraftedeme køre 7 timer, sagde Brian, det er det sgu koldt. Ej, det er det der med, ikke vi kører videre. Så det sidste, så lå man kraftedeme som en rystende brag et eller andet sted. Jeg har tænkt på, hvis jeg fik chancen igen, ville jeg simpelthen træne noget mindre. Det er godt, at vi har nok trænet forkert. Og det der mentale, når man sætter sig op, så kører 7 timer. Så kørte man 7 timer, uanset hvad. Om der så var jordskælv, så kørte vi. Du gjorde. Og der ville jeg... Det var vildt. Der tænker jeg på, så træne lidt mindre. Og så tror jeg egentlig, være lidt mindre sur. Man må være så indbrændt over et eller andet og sat sig op til noget. Sådan rigtig for helvede, det går nok alene. Det går nok alt sammen, ikke? Slap af. Ja, men, det var, men igen, det er også, fordi vi har kendt hinanden så mange år. At jeg har jo aldrig betragtet dig som sur. Og det har alle andre så. Jeg har ikke hørt, at jeg var sur. Nå, men det er jo fordi... Og indlukket. Nej! Men når man hører det for dig, må der være lidt om snakken bagefter, tænker man. Nej, for helvede, gud og dig. Ja, jeg synes egentlig også, jeg var meget sådan... Du var sgu da meget tilforladelig. Men du var så sjov altid. Nå, det var bare fordi... Ja. Jamen, du var populær, sådan så det var... Jeg altså, var bare sådan en stor spredeblad. Alle elsker Jesper Skiby, men... Jamen, kan du ikke huske, at hvad fanden var det, der kaldte os Olsenbanden? Det var... Jeg kan huske, at dit øgenavn, det der så stadigvæk, det var Charlie. Det er Charlie, det for mig. Der var en film, der hed meget Charlie med Allan Olsen. Og der var du, jeg tror faktisk, de har lavet den efter dig.
Allan Olsen, han spiller ham, det er Charlie, der kører rundt på en puk 3. Og der var, der, det var bare Charlie, og det, og... Er du klar over meget, hvor meget ung tidskone, jeg har fået på det der? Det ved man kan klippe det ud. Skal man klippe det ud? Det ved jeg, du kan. på være charmerende. Nej, på, fordi jeg troede, jeg var i familie med Allan Olsen. Nå, jeg har altid sagt det. Ja. Du troede, det var Allan Olsen. Det var jeg hans bror. Nej. Jeg kan godt huske, men det var dig, der fandt på navnet, Charlie. Det tror jeg, det vidste alle, du var. Du var Charlie, altså. Men med kvinder, jeg kan da huske en gang, nu udtaler, jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde det, man kan huske VM Montello 1985, der kan jeg huske, der står en blond pige nede ved kabinerne, hun så godt ud. Ja. Og der kan jeg huske, hende står der og lurer på, og så ej, hende gad jeg godt få telefonnummer på. Så startede vi VM, landevejscykling, vi raser rundt, pludselig er du væk. Jeg ser, ja, men jeg stak af på første omgang. Du stikker af. Det havde vi snakket om dagen før, at du tænker, jeg ikke engang, hvad jeg udbrudt, kører alene til et VM. Jeg siger, det kunne være meget fedt, kører alene til et VM. Så stikker du af på første omgang, ligger og sejler rundt 2-3 omgang, og der er jo russere og østtyskere og kommunister, og hvad ved jeg til start, så ligger og sejler rundt der. Så pludselig er du væk. Ja. Så står du efter nogle omgange, hvor vi starter, vi andre starter finalen. Så står du derinde. Så står du og råber, jeg high five, jeg har været der. Med hø. Og det er første gang i cykelhistorien, forhåbentlig også sidst, der en, der har skudt af under et VM for at ryge i marken med hende bag. Og ved du hvad, jeg ved det godt, og du blev 4 på det VM, ja, og Johnny Vents blev 3. Ja, eller to eller tre. Og jeg tror, vi alle sammen ender top 10, undtagen dig, fordi du var... Jeg vil ikke engang sige, at du har stået af på naturens vegne, jeg glemmer dig aldrig. Og du har hø alle vejen der, og du står over, jeg skoder hende, jeg skoder hende. Ja, det kommer hende. Det er sjovt, den historie, jeg... Jamen, det er den mest sindssygt. Altså, jeg ved godt, det var sindssygt. Og jeg var så stolt over. Det var sjovt. Ja, hvis man står til et VM der, og der var lige før, at du kunne have mistet en podieplacering. Prøv at høre, Brian, jeg har jo ikke, altså apropos VM'er, så har jeg jo absolut den dårligste statistik blandt alle proffer i VM. Jeg snakkede med Jesper Vorten anden dag, han påstod, at du var kørt igennem i Colorado. Ja, det gjorde jeg en gang. Der var også et stykke vej over, kan man sige. Så ja, nu var jeg taget derover jo. Men det er, du stod altid af, og du var kaptajn, og... Ja. Men... Også Peter Meiters, han sagde, at du skulle på et tidspunkt køre for ham. Og hvad var der punkteret, eller var der stået af? Og han skulle vende på dig. Du har sagt, du var punkteret. Det var i Oslo. Det var i, og det pissede ned. Og så røg jeg på røven, faktisk. Og så smadrede mit forhjul. Og så fik jeg et nyt forhjul. Så fik Peter Meiters besked på, at nu skulle han bare vente. Og han kørte for TVM. Så han sad og ventede en hel omgang på mig. Så var jeg bare stået af nede i kabinen, så kom Peter Meiler, så sagde jeg, kan jeg bare huske, at jeg stod og kiggede på mig. Hvad fanden laver du her? Ja, han sagde det faktisk til den anden dag, han sagde, Jesper Skiby, det er en idiot. Altså, det kostede mig i VM i Oslo, fordi... Ja. Jeg synes, det var meget hyggeligt, at jeg fik noget selskab. Jeg tænkte, det var en sjov verden. Altså, vi var jo gode venner alle sammen. Der var jo Rolf og Bjarne, Per Pedersen. Peter Meinert, Vore, Sten Michael, ja. Jørgen V. Det var, at vi blev kaldt for The Danish Coffee Club. Altså, der blev skrevet, jeg har cykelbladet derhjemme nu, artikler om os med danskerne. Det minder lidt om den gode generation, der er danskere i dag. Det gør det også super godt i dag. Og alligevel, så var vi også mange af os lidt jaloux på de andre. Jeg kan huske, at Rolf, han var ikke langt fra den bedste amatør, går så over og får jo en fantastisk karriere også, ja, Rolf, og jeg kan da huske, at han vinder Flanderen rundt. Altså, vi kommer i mål, hvor Indy Nova er det ikke opad, og vi kommer jo nok sejlende et par minutter efter, og det kom vi i samme gruppe. Så sker det værste, der kan ske, det man hører Sørensen i højtalerne, så står han op på poliet, da vi kommer i mål, og man tænker, nej, det er løgn. Thorsten, han vandt. Det er rigtigt. Og vi var også jaloux, ikke? Og vi kigger bare op og ser, at Thorsten står på poliet med buketter, og så siger du, det er det eneste, du konstaterer nu, bare håber, at han bliver knaldet for doping. Yeah.
og vi bliver trillet ned, bare så var der ikke nogen, der snakke, men vi kører nedslået ned til badet der, og vi er på vej hjem med vores kæreste eller kone, og vi har haft der. Og så kommer Rolf, det er vi på vej hjem der. Rigtig glad. Og så de falske klapperslanger, vi nogle gange var, så far vi ja, til løbe, Rolf, flot kørt, fantastisk præstation, ikke? Og så var det på med næste uge, og en idiot havde vundet, vi ikke vandt noget. Men det var faktisk, apropos, det var egentlig også det, der gjorde os gode, Brian. Det var, ja, jamen, det var derfor. Det var jo det der, fandme så blev man endnu mere indbrændt, fordi så skal man lave et resultat, ikke? Altså, ikke at man kan vinde flanden rundt, men så prøver man det, så skal man det vinde resultat, ikke? Ja, altså, ja. Der var ikke nogen af os, der var tilfredse med bare at være hjælperytter. Nej. Altså, hvis man trænede, i håb om, hvis man trænede en time Præcis. Eller to mænd, de andre blev en bedre, det var simpelt regnestykke. Altså, ja. der den fik virkelig ind over nakken, ikke? Ja. Og når man så de andre, de vandt et eller andet, og Lilleholdt, han kørte jo også godt, ikke? Og vi holdt simpelthen hinanden i gang. Man tænkte, hvis han kan, har man jo kørt, men han er ikke bedre cykelrytter, end jeg er. Præcis. Og det var altså ild for vålet hver gang, inden de andre vandt. Så kunne man gå sulten i seng og skide en time dagen efter. Og problemet er selvfølgelig nok, det har også været på mange måder nedbrudt med de ting, som man gjorde. Det var måske ikke det smarteste, men viljen var der da i hvert fald, altså. Nå, altså, det er jo, men det er jo, ja, præcis, og det, men det er som sagt, altså, så kan man sige, der var ikke nogen af os, der blev professionel for at være hjælperytter. Altså, nej. Altså, og nu er det, den eneste, jeg har undet noget, det er dig. Ja, jeg er også Bjarne, jeg vil sige, at Bjarne vandt. Bjarne vandt turen. Det var sgu hårdt, jeg synes, at det var ham vel under, han vandt turen. Jamen, prøv at da Bjarne vandt turen. Det kan jeg så godt være ærlig at sige. Der bukker man sig bare i stød og sagde, fuck, ikke? Altså, det er fantastisk. Jeg kan huske dengang, hurtigt kamp, der hjælper os med, der var kørt 25 mand. Vi kan ikke hente udbruddet. Ja. Og vi kører. Det er lige før, Bjarne skal, altså der sidder også nogle festinerytter, han også skal føre. Og hver gang man tager en føring, så tror man, der mister man 3 år af sit liv. På et tidspunkt, når så der siger Jesper, vi frem og fører ham, ikke andet sådan mentalt. Ja. Hvis jeg siger, hvis de hører op i udbrud, at til hvem kører også på skift nede i feltet, ikke? Det, ja. Vi har kørt 70 km, vi kunne ikke hente dem. De har sådan et minut 20. Jeg kan huske, der var et eller andet, ja. Det vil sige, Bjarne var stået af tis i starten jo, og så var kører der altså 25 mand eller sådan noget, ikke? Og der, så vi kørte 10 km, så tog vi eller tabte vi 10 sekunder, ikke? Og til sidst, så sagde Jesper, nu par mand frem og fører med os, ikke? Så kan være, vi knækker dem foran. Men så tror altså 70 eller 80 km, inden vi fik ramt det her udbrud foran. Så jo, lidt hjælp ved hinanden. Ja, ja, vi røgte frem og førte der, ikke? Og der må man sige prim, ikke? Selvom vi, det tog han sgu meget. Det var fint nok. Mm. Der var sgu ikke så meget der. Jeg tror faktisk heller ikke, at jeg havde nogen folk med i udbrud. Det er så helt andet. Så jeg havde ikke nogen med. Så taktikken, den var egentlig god nok. Mm. Hvad det hedder. Men altså. Hvis jeg runder af, et godt råd til en ung rytter, der flytter sydpå. Et godt råd til en ung rytter, der flytter sydpå. Ja. Jeg prøver, det er i bund og grund... Bliv hjemme. Ja, det er, bliv hjemme. Nej, det er, bare gør det, for fanden. Altså, lad være med at spekulere så meget over det. Jamen, tror da ikke, jeg har, altså det vi har flyttet sydpå, og vi ser mange, der flytter sydpå. Man tror, at nu er det jetset, der skal ned, og Toskana og så videre. Ja. Men for mig det er stadigvæk noget af det vigtigste. Altså, sørg for, at du trives til hver dag. Altså, du har nogen at træne med, Præcis. Der altså, kan køre dig til lufthavnen. Og hvis du trives, hvis du er i miljø med nogle gode venner, så tror man kan overleve. Nå, også det der med at have nogle danskere omkring dig. Flyt ned, hvor der er nogle danskere. Det er så svært alene, og vi ser nu til dag stadigvæk mange. Der er også vores generation, der flytter sydpå, der ikke trives. Og så er så hurtigt hjemme igen. Ja, 100%, men altså, det er jo flyt ned til nogle af dine venner, ligegyldigt hvad hold de kører på, ikke? Nu er det rimelig nemt, fordi de tjener så mange penge, så de flytter kraft dem alle sammen til Monaco, jo. Ja. Der er så alligevel, det er stadigvæk de færreste, der kommer der. Ja, det er der er mange, mange gode cykelrytter, og selvfølgelig er der flere og flere, der kommer der til, og lønningerne, heldigvis for det, de er også 5- og 10-doblet i forhold til, da vi kørte, men altså, man har chancen, så gør det. Tror du ikke, at det er lidt de samme kvaliteter, cykelrytter i dag og for 40 år siden? Jo. Ja, jeg tror ikke. Jeg tror, essensen af en cykelrytter, tror jeg ikke. Nå, altså, de er måske mere belæste, uddannet i dag, men selve smerten at køre i regnvejr, vi talte om i starten, frygten i massespurterne, det var jo det samme. Det kan man ikke lave om på. Det kan du ikke læse dig til. Altså, du ved, det
Det må jo være det samme. Altså, det... Når krampen kommer, når man brækker noget og kører videre, og det, altså, jeg tror simpelthen, at det kan man ikke lave op på. Jeg tror, om det er 60 år siden, 30, eller om det er i dag, det er nøjagtigt det samme kvaliteter, en cykelrytter skal have. Cykelsporten er jo, som cykelsporten er. Den er hård og umarmhjertig, ikke? Altså, det ændrer jo ikke noget, som du selv sagde, Greg LeMond, ikke? Altså, det han siger, en cykelrytter kan ikke tjene for meget, fordi det er så hårdt. Og hårdhed bliver jo aldrig taget ud af det. I år, årets highlights, hvad er det bedst? Lad os lige vende de unge mennesker, der har haft en af de bedste sæsoner nogensinde. Man kan sige, mange snakker om Magnus Kort, den vinder selvfølgelig en turetap. Det er flot. Nej, det var også vildt, han bjergetap. Ja, men altså, for fanden, hvad med Valgren? Synes jeg har været fantastisk. Valgren, den kører jeg også. Ja, Valgren sige... har så vinde, det ved måske skal man være belgier for at nu head folk hedder så ja, det... Newsblad ja, nu præcis, i dag. Ja. Og det var samme cykelløb, kan man sige. Og vinde det. Det er imponerende. Det er sindssygt. Det er crazy, altså. Og så vinder han Amstel også, ikke? Altså tænker man, okay, han har ikke fået før, der sidder han det rigtige sted på det rigtige tidspunkt. Og så matcher han den ja. ved at vinde Amstel bagefter. Og så sidder han der jo faktisk, hvor Kort vinder. Ja. De to Astana-rytter sidder på en turetap. Og Kort, han ved jo godt, at han er den hurtigste. Men han ved også, at Valgren, han kommer med det tierhug, han har, når der mangler 950 meter. Så derfor ved Kort jo også, at jeg skal fandt galt med afsted. Jeg stikker af sikkert hurtigt. Han kører ikke spurten for mig. Og det for mig, det var det bedste, faktisk. Altså, selvfølgelig også, at han sidder der, og de kommer op, og den ledeste stigning, jeg har set i mange år, de to danskere, ikke? Måske kommer de op til de første på nedkørslen, de kører også godt nedad, men så det der taktiske spil også gennem, hvor Kåre tænker, nu skyder jeg den afsted, men altså årets cykelrytter, det er at blive Valgren. Det synes jeg også, altså. Valgren, helt sikkert. Altså det er fantastisk. Men også fordi han har de der gamle, han er jo en køn dreng, han bor i Monaco, og men stadigvæk, Lars Bakke er jo helt forgabt i ham, han siger, det her, det er en god fyr, han er benhård, han kommer for ty, ikke? Præcis. Og jeg har det sådan lidt, når jeg ser ham, så tænker jeg, jamen ved du hvad, hvis han ikke klarer sig som ryg, det tror jeg også, han tænker, så bliver han sgu fisker. Det er alternativet. Så skal han ud med fiske, der også kommer fire om morgenen eller sådan noget. Eller også kører en nedlagt landbrug. Det er nok, når man kommer. Men det, han har ligesom de der kvaliteter der, hvor de siger, det er altså en, der kan også køre i 2 grader uden handsker og så videre. Ej, nej. Bestærk, altså. Man kan bare, han er bare, altså den måde, han kører på, man kan bare se, der ligger noget. Han er robust der, ja. og de der hug, han kommer med, når han kører til sidst, det er dem, der er altså ikke ret mange, der kan... Nej, jeg synes jo, han er fantastisk. Men jeg synes, der er mange Søren Krag, har fandme også gjort det. Den generation, der er nu, er fantastisk. Ja, vinder Paris Tours, og Fuglsang, det kan da godt være, at han, jeg ved ikke, han blev i turen 13, 14, 15 stykker, men der er stadig fantastisk præstation. Jamen altså, lige præcis det der, ikke? Hvorfor? Fordi han melder ud, han vil gerne i top 3. Ja, det så, gør man jo. Det er jo godt for jamen, hvad skulle han sige? Jeg vil gerne være nummer 14. Det ville da være røvsygt, ville det ikke det? Åh jo, men det er sådan noget, man vil høre. Altså, det ja, præcis. Så er det værd, man kalder ham en fiasko derude i... Jamen, den kører jeg heller ikke. Det her, jeg synes, det er fantastisk. Men det er selvfølgelig en cykling, man skal aldrig sige aldrig. Men altså, lige at ligge og råbe omkring top 10. Præcis. Tour de France, det. Og sidst også vinder jo Dauphiné, og så videre, så... Og de har gjort det godt alle sammen over en bred kamp. Der er masser af talent, hvad det hedder. Ja. Og så håber jeg bare, at Matti, jeg vil gerne have, han kommer lidt mere. Ja, det vil alle jo. Han er sådan... Det venter jeg på. Han er sådan en... Det er fordi, Matti er mere gadedreng. Jeg var ude at træde med ham i går. Hvad sagde han til det? Jamen, han kom jo, han er jo den der lidt old school vedløber, der kommer. Ja. Altså, der er ikke så meget pis. Nej. Han kommer med skærmcykel. Skærmene sidder, som de skal, og... Han er typen, der går sulten i seng også, ikke? Og selvfølgelig er der lidt længere mellem snapsene lige pludselig. Altså, nu har han fået et par VM-medaljer og så videre vundet sin cykelløb. Og det kommer eller ej, det ved man jo ikke rigtigt, men det ville jo være, hvis han vandt det store cykelløb, som kom tilbage. Det var jo sådan noget, så ville man sidde og glæde sig. Ja, det er også fordi, han er sådan lidt... Han er sgu også lidt en gadedreng, ikke? Han er sin egen, som man siger. Præcis, ikke? Han er sin egen, og bare, nu sælger Mati, men bare tænk at få, han kunne være fotomodel for Scoop, flytte til New York. Det var han der skide på. Hvor er det fedt. Eller blive professionel til cykelrytter, og jeg siger, er der fuldstændig idiot. Altså, Mati, model i New York, eller flytte til Belgien og blive cykelrytter og køre for CSC eller Rabobank, eller hvad der hedder, på sammen med en russer, ikke? Og gå rundt i hummelstrængestragt, og
flytte til New York, knalde modeller, sniff coke fra morgen til aften, og så vil jeg kraftigt blive cykelrytter. Det siger Mads, det er ikke normalt. Han vil hellere køre i Ronse. Det var det. Han blev en stjerne heldigvis for det. Fedt, mand. Jeg synes, han er en fed fyr. Virkelig. De bedste minder fra cykelkarrieren? De bedste minder? Jeg synes, der er mange. Altså... Jamen, det behøver ikke, fordi de bedste minder behøver ikke absolut at være resultater. Altså, da Bjarne vandt turen i 96... Nej, det der er heller ikke sagt. Der er sætter kriterierne for de bedste minder. Det, hvis jeg må det, hvad hedder det, da Bjarne vinder turen, synes jeg var fantastisk, ikke? Det var fedt. Altså, det var... Du ved, når der regner, hvad fanden er, så drøber det på dejen, og det pisse der, ikke? Sådan er det. OL i Atlanta, synes jeg, var den sjoveste tur, vi nogensinde har haft. Det kan jeg godt huske, ja. Ikke? Altså, jeg synes, OL i 84 i bund og grund, Brian, der havde vi det også rimelig sjovt i Los Angeles, skulle jeg sige. Kan du huske det? Da jeg blev smidt af holdet. Men det er også... Hørte du aldrig? Nej, for jeg blev smidt af. Nå? Det var, der døde den. Ja, var det bane eller andet? Det kørte, jeg kan da huske, at vi var op i Encino, op og kørte baneløb. Ja, jeg kom op og kiggede. Ja, det blev så tyk. Du fik cola fra det er rigtigt, der var gratis cola, det havde vi aldrig haft før. Vi havde sådan nogle østtyskere, der kom over, og så var der gratis Marsbar. Kan du huske det? Der stod sådan en bryde med Mars, og med Stru havde vi aldrig fået en cola før, eller fået noget chokolade. Og så lige pludselig, du blev sat af, og så var det alt gratis for morgen til aften. Og du gik jo armgang i de der, og tænkte, at du tog 15 kilo på de 14 dage det år. Jeg blev så fed. Kæft, det er rigtigt. Det havde jeg helt glemt. Og så skriver vi jo kontrakt for 70.000 kroner om året, og flytter til Belgien, og der var ikke nogen i hele Danmark, der ved, at vi blev professionelle. Og i virkeligheden, og vi var fuld af løgn. Når folk spurgte, hvad vi lavede, så løg vi os op til 360.000 om året, der var en formue. Vi kunne ikke sige, at vi kørte rundt for 50, så kunne man blive hjemme og være murer, i stedet for den. Murarbejdsmand, han havde tjent mere, end vi gjorde på det tidspunkt. Men det rigtige, hvad du siger, at gennembrud for cyklingen, det kommer, da Bjarne Riis vinder turen. Det folkelige gennembrud. Ja, altså, folk begynder at følge med. Der gik de jo helt amok, jo. Ja, jamen, vi lander i Kastrup Lufthavn, og der var jo flere hundredtusind mennesker. Og det er også der, måske den stikker lidt af for os, hvor vi mister jordforbindelsen. Bare en anelse, du får den her, der er også den grimmeste frisyre, jeg har set. Kan du huske, at du var skaldet i siderne? Ja. Og det var da... Kunne du ikke lide den? Ej, for helvede. Altså, det. Og det smager behageligt. Og vi gik på, jeg ved ikke om det hedder Crazy Daisy, og det var helt... Vi begyndte at blive kendte, og det var meget mange. Altså, man skal ikke tjene ret meget mere, hvis man tjener 70.000, for synes man har mange penge, ikke? Og det brugte vi så også, ikke? Og for pokker, hvor var vi dumme. Men som jeg siger, jeg nåede hver sekund. Det var skide sjovt. Og du var så populær på et tidspunkt. Du kom med en musikvideo. Ej, men ey, det vil jeg gerne lige sige. Den musikvideo, det var Bjarnes skyld. Det var på CSC. Det var, fordi Schellenberg ikke ville medvirke i den. Og der var jeg ansat. Så sagde Bjarne, det gør du, Jesper. Når vi runder af her, hvad vi gør lige om lidt. Ja. For vi spiller den til sidst. Laver vi den så pausemelodi, så tror vi mest alle seerne. Eller lytterne, hvis vi har nogen i forvejen. Så hvis vi ruller af med hvad hed den? Tour de France eller sådan noget? Ja, var det ikke... Jeg kan huske, du stod, og det var på hitlisterne, du stod og sang med solbriller på. Ja, men hold... Og jeg kan, på det værste, jeg sang på fransk, og Brian, jeg kan ikke engang tale fransk. Ja, du sagde, tog det fransk. Det skulle da ikke synge på fransk, idiot. Det var alt, hvad du siger, var det ikke? jeg tror også, jeg sagde Tourmalet. Paris-Roubaix. Nej, hvad det hedder... Jeg havde sådan et billede af, da man flyttede derned på... Altså, ingen penge, ingenting. Vi boede jo for lydekoldt vand. Altså, præcis. Det var sådan en botskasse, de sådan skete. Det var også mod dem, ikke? Vi skulle overleve dernede. Jo, ikke? Men det er jo også det, men det er også, ærligt, Brian, det er jo også det, der har gjort os stærke et eller andet sted i livet. Som vi snakker om på et tidspunkt, ved du hvad? I bund og grund, så er det nok meget sundt at prøve at ligge med snotten i kandstenen en gang imellem. Eller en gang i livet. For at værdsætte de ting, man har. Ja, de ting, du... Det er vi nødt til at fortælle os selv, for at give virksomhed på blandt idioter. Nå,
Det okay. vil jeg nok gerne have været... Jamen, jeg har ellers sad den til mig, så sagde jeg, det er fandme... Det er gylden, sagde jeg bare, yes. Men jeg tror, at hvad jeg vil sige, det bedste, når du fortæller de der ting, det bedste ting ved karrieren, det var sådan set... Nu var vi sammen med Lars M. og jeg vil sige Rolf og Bjarne og Jørgen V. og Jesper Vore. Bare, ja. Det var egentlig kammeratskabet. Jamen, det er også det vil sige... Altså, det var, bare... som jeg vil sige til de unge mennesker, hvis de tager syd på, hvis I opfører jer, kan tilpasse jer. Man skal have et socialt gen. Ja. Også, det er ikke nok at kunne køre stærkt. Du skal også have en socialt kunne tale med folk. Og hvis man er det, flytter syd på, så er der venner resten af livet. Jamen, også et eller andet sted, men det er jo også... Og netværk, vil jeg sige. Ja, men den mentalitet, vi havde, det var jo... Altså, havde vi nu... Også det, vi har... Det er jo sådan set forskning. Det, vi har nu, har vi et problem, så sætter vi os ned og snakker om det. Har jeg et problem, så ringer jeg til dig. Hvad fanden gør jeg her? Boom. Og så siger du, så snakker vi om det. Og så tager vi det med. Og vi rejser os ikke før, vi har løst problemet. Nej, jeg synes, jeg synes det fungerede meget godt den gang, og det gør det. Det gør det faktisk stadigvæk i dag. Til trods for, jeg kan huske Henning Sindal. Kan du huske Henning Sindal? Ja. hvad hedder hans far? Jeg kan huske, at hans far sagde til sig, husk, drenge, jeres venner, jeres modgang er let at leve med, ikke deres medgang. Og så kunne man måske også sætte lidt nogle gange, ikke? Man følte også lidt nogen, hvis nogen kørte meget stærkere end I selv, kunne man godt blive lidt jaloux, men det var også meget menneskeligt. Som vi siger, det brugte vi positivt til at træne lidt hårdere selv. Præcis. Altså, det er jo det, vi brugte, ikke? Så Jesper, ved du hvad, det her, det, jeg ved ikke, hvor lang tid det har taget. Det skulle tage cirka en halv time, 35 minutter. Og jeg prøver at kigge ud på Andreas der. Vi har en lydmand her. Så hvis han nikker, kan du jo være at køre rundt af med at spille din... Det behøver det du godt, du kom i tanke det om det faktisk ikke. Med dit hit fra hvad? Jamen, hvad det er faktisk... Var det 90'er hit fra 1900? Nej, det er fra 2000. Ved du hvad? Altså, ja, er det kun fra 2000? Det var Kraftværk, der lavede det i Tyskland. Og så... Kom de med en eller anden... Var det Kraftværk? Ja. Kraftværk har lavet den. Og den er du oversat til fransk? Nej, det har vel været fransk? Jeg tror, den har været fransk hele tiden, og så blev den spillet med en eller anden sanger inden for et band, der hed, Erotica eller sådan noget. Det lyder meget rigtigt, men Jesper, jamen det var da rart at se dig. Og, lige måde. Vi runder af til lidt godt gedigt. Det behøver du så ikke, hva'? For musik. Det behøver du så ikke. Nej. Côte d'Azur et Saint-Tropez. Tour de France, Tour de France. Les Alpes et les Pyrénées. Tour de France, Tour de France. Dernière étape, Champs-Élysées. Tour de France, Tour de France. Calibre et Tourmalet. Tour de France, Tour de France. En danse jusqu'au sommet. Tour de France, Tour de France. Pédalier encore braqué. Tour de France, Tour de France.